Hårdt vand og kalk, som gør dit hår glansløst og tungt. Ny Fructis Pure & Shine med antikalk ingrediens. Befri dit hår fra kalkrester og rens det skånsomt i dybden. Med aktivt frugtkoncentrat for 3 gange mere glans. Uendelig lethed. Ingen silikone, ingen parabener og ingen farvestoffer. Ny Fructis Pure & Shine. Ren og skær glans og uendelig lethed. Pas godt på dig selv. Garnier. Spar op til 50% på alle Garnier-produkter i denne uge i Føtex. Livet går sin gang. Nye oplevelser opstår. Øjeblikke former os. Ting falder på plads. Det er jeg klar over nu. Derfor ved jeg, at jeg har valgt rigtigt. Nu er jeg klar til at satse på kærligheden igen. Match Affinity. Lige nu byder vi på 3 dages fri dating. Velkommen. Tag lige brød, skat. Når min søn er sulten om eftermiddagen, får han som regel en rugbrødsmad og nogle grøntsager. Det er måske ikke helt så sjovt, så en gang imellem må han godt få en lille snack. Noget vi begge to kan lide. Danonino indeholder ikke så meget sukker, som mange tror. Vi har reduceret sukkerindholdet, så at Danonino indeholder 12,7 gram kulhydrater. I danske frugtyoghurter er der i gennemsnit 11,9 gram. Hey mister, vi sagde en, ikke? Danonino. En god lille snack, alle kan lide. Inspirationsbesøg af en professionel elinstallatør. Det kan spare dig for meget. Dine behov har ændret sig de senere år, men det har de gode elløsninger også. Hør om de mange muligheder og oplev, hvad vores kontakter kan gøre for dig. Bestil et gratis inspirationsbesøg nu på lk.dk. Laurits Knudsen by Schneider Electric. Kontakt med omtanke. Jeg følte mig som en elefant. Det gav mig et kæmpe skub. Det giver også gejsten til at betale mere. Og så cykler jeg på arbejde. Og man lever fuldstændig normalt, og man kan stadigvæk lave lækker mad. Motivation, motion, kost og slankemiddel. Man får en sejr. Man tør vise sin krop, ikke? I takt med, at vægten falder, så stiger selvværd. Det sagde min mand altså også. At du så godt ud. Sæt skub i dit vægttab. For hver 2 kilo, du selv taber, kan alle hjælpe dig med at tabe endnu et. Spørg efter Ali på apoteket. Jeg er Arne Nielsen. Det er nu 7 år siden Viljen til sejr kom på gaden. Vi er nu klar med en ny bog, der med garanti vil rykke dig. I bogen giver vi dig ny viden og konkrete værktøjer, der på kort sigt vil gøre en forskel i dit liv. Jeg håber, du får glæde af bogen. Viljen til sejr 2. Træn det, der får dig til at lykkes. På brødet, til forret eller tapas. Prøv de 2 spændende nyheder. Oksepastrami og kalverulade fra Tulip Pålægger. Velbekomme. Verden har forandret sig, siden vi slog dørene op for godt 20 år siden. For eksempel så faldt muren jo. Det skulle være slut med at adskille køkken og stue i det danske hjem. Så kunne vi bedre tale sammen. Eller se nyheder, mens vi lavede mad. Her fik vi at vide, at alting ville blive mindre. Computere ville blive så små, at man kunne tage dem med sig overalt, og samtidig have adgang til hele verden. Det gav Home ideen til, som det første, at komme boliger på nettet. Og salgsoplysninger på mobilen. Nu går vi skridtet videre. Med Home App får du adgang til hele boligmarkedet og direkte kontakt til din mailer. Så kan du tjekke bolig der, hvor du er. Lån op til 40.000 kroner i Bilka på søndag. Og slip for renter og gebyrer i op til 70 måneder. Der er 0 kroner i renter og gebyrer. Lånetilbuddet gælder kun søndag, og du bestemmer helt selv, hvad du vil købe. For eksempel et Philips 52-tommer LED-TV til 8.999. Spar 4.000. Bilka. Tænk stort. Betal småt. Kom tættere på naturen med Arla Yogi. En spændende smagsoplevelse af frugt. Smag sommerens fristende nyhed. Prøv Arla Yogi med hvid fersken og hvid te. Men skynd dig, den fås kun nu i sommermånederne.
Her er en hilsen fra en lottomillionær, som drømte om en pool og 3 badedyr. Du har også chancen for at blive lottomillionær. Det er bare at gribe den. Og lørdag er der jackpot med 17 millioner i første præmiepuljen. Jørgen er utrættelig i sin kamp for hæder og ære og har taget sagen i egen hånd. Og nu er turen kommet til Kims produkter. Jørgen, hvad er det nu gang i? Jamen, det er jo alles kamp mod alle i det her samfund. Man får ikke noget ud af at holde sig tilbage. Derfor har jeg sat mit navn på de nye superchips. Wow. Jamen, man bliver helt rørt, ikke? Køb de nye supergode superchips med alle favoritsmagene. De er rørende gode, og du støtter samtidig Jørgens retfærdige kamp for berømmelse. Se mere på kaldetjørgen.dk. I Skoringen vil vi simpelthen vide, hvorfor der bliver solgt flest sko til kvinder, når nu vi giver din skostørrelse i rabat. Det er en super idé med skostørrelsen i rabat. Prøv at se. Jeg har fået dem her med 38% og dem her med 38%. Jeg ved da godt, at jeg kan spare mere på min kæreste. Så må han selv komme ned med hans størrelse 44. Der er meget at spare lige nu i Skoringen. Torsdag, fredag og lørdag får du nemlig din skostørrelse i rabat på udvalgte modeller. Lige noget for dig og ham med de store plader. Jeg har aldrig nogensinde været bruset op i den skole der. Jeg bliver ked af det, hver gang han tager en øl og tænker på, at det gør ham syg. Jeg vil ikke godt fastsættes imod det her tilbud. Ellers vil vi se meget mindre til hinanden. Sig om Kenneth vælger familien frem for alkoholen. Hej. Og bagefter følger vi tidligere misbrugere og deres pårørende i tiden efter de har været med i ultimatum. Og så er der razzia. Kommer fra skat. De har ikke lyst til at snakke med os alle sammen. Du skal lige blive her. Dyrt bliver det. Det bliver ganske dyrt. Se, hvordan det går, når skat rykker ud. 3 gode programmer i aften på TV2.